Kom. Gas. Kan du lide det? Ja, for helvede, det er godt, Christian. Skær! Højre 4, skær her! Ja! Jeg har ikke set dig. Slap så af! Hold på! Ja, jeg kommer jo fra landet der, så vi skal jo lige ud og kigge marken en gang imellem. Ej, Det var ikke så godt. Der fik jeg meget skæld ud. tror jeg, hvis lige den unge mand, han slapper lidt af. Hallo! Højre 3, 2. Kom her. Rundt, men ja. Ind. Højre! Hvad fanden skete der der? Hvad behøver vi da, hvis ikke komme med mig? Nej, det er slut.